Altså, sammen med tilbage til min kanal her på Milas Ricard. I dag der skal vi lave en prank på YouTuberen, som I højst sandsynligt så i faktisk første video her på kanalen, som var en vlog. I så dem nemlig nede ved vores loppemarked. Det er Go Vibe. Ham skal vi pranke i dag. Og den prank jeg tænker vi skal lave er måske er den lidt hård. Måske er den ikke. Det ved man aldrig. Men i hvert fald det vi skal i dag, det er at vi skal fortælle ham at vi stopper på YouTube. Selvfølgelig, det er ikke rigtigt. Det er selvfølgelig falsk. Det er jo bare en prank. Jeg fortsætter selvfølgelig på YouTube i lang tid endnu, tænker jeg. Jeg elsker at lave YouTube-videoer til jer derude. Også inde på FIFA-kanalen, hvis ikke man har været inde og tjekke den ud. Skynd noget at tjekke den ud. Der er link i beskrivelsen til både FIFA-kon og Go Vibe. For jeg tænker, at vi lige skal lægge et link i beskrivelsen til Go Vibe, nu når det er ham, vi skal pranke i dag. Men i hvert fald, lige nu venter jeg faktisk på, at han kommer hjem. Og så skal jeg selvfølgelig lige have sat nogle kameraer, så det er at, ja, I kan måske se, der kommer nok til at stå et kamera et eller andet sted deroppe. Der tænker jeg jo nok, der kommer til at stå kamera, der kommer til... Jeg kan faktisk lige prøve at vise jer, hvor jeg tænker, der kan være nogle kameraer henne. Fordi vi bruger faktisk samme studie, når vi optager. Min første tanke, det var, jeg har jo ligesom det der halsterklæde der. Der kunne måske stå enten det her kamera her, eller så kunne der stå et andet kamera rundt her. For ligesom at få den her vinkel her. Og ellers så tænkte jeg faktisk, altså nu har jeg også det der kamera der. Jeg har med vilje vendt den sådan der, fordi så når man tester den, lad mig lige teste den hurtigt. Sådan der. Det betyder ligesom, at når han ligesom sætter sig herover, så har jeg ham ligesom på optagelsen. Så kan man se ham og måske også hans reaktion på det. Og så havde jeg overvejet lidt, hvor det sidste kamera kunne stå. For ligesom at kunne få en ordentlig reaktion på ham. Helt ordentligt. Så jeg tænkte jeg meget som på, at måske kunne sætte noget heroveragtigt. Og så selvfølgelig sætte det bag den der. Bag den her. Eller et eller andet. Måske det der kamera kan det måske stå heroppe, jo ikke. Jeg ved det ikke helt endnu. Jeg skal lige finde ud af at sætte kameraerne. Men i hvert fald, jeg vender i hvert fald tilbage lige om lidt, når jeg har fundet ud af, hvor i verden jeg har tænkt mig at sætte de her kameraer henne her. Når jeg ved det, så vender jeg tilbage til jer derude lige om lidt. Hvorfor kommer du ind? Hvad laver du nu? Jeg gør til krig på min tørre arm. Hvorfor det nu? Fordi de kunne tåle ud. Galgum. Kan du tige stille, eller? Ja. Du larmer. Galgum. Føj for delen da. Hallo, jeg er på vej på FIFA-chat. Ja, Thiago. Nej, det hedder Thiago Alvarez. Alle kan sige Thiago Alvarez. Hvorfor sagde du det så? Fordi jeg skulle prøve, om jeg kunne. Kunne du det? Det synes du da. Men der er ikke nogen, der hedder Thiago Alvarez. Hvorfor ikke? Er der ikke? Er du sikker? Nej, jeg er ikke sikker. Thiago Alvarez. Se. Det er Thiago Alvarez. Så det er Thiago Alvarez. Thiago Alvarez. Thiago Alvarez. Der er en, der hedder Thiago Alvarez. Ups. Upsi. Og det er seriøst, jeg tror jeg. Er det ikke flot? De er så stolte ud. De er så stolte, mand. Det er så stolt. De er så stolte, at de var med. Med til VM. De var med i finalerne. Alle de finaler, de kunne. Ja. Er de stolte? De er så stolte. Lina, Ja. hvordan er det?
Skal vi ikke stoppe på YouTube sammen, Maja? Skal du det? Ja, skal vi ikke gøre det? Au, hvor sådan. Ah. Hvis du gør det, og aldrig kommer tilbage. Jeg skal aldrig nogensinde tilbage igen. Jeg synes faktisk, vi burde stoppe den sammen. Det har jeg jo. Nej, men så stopper du på din idé, så stopper jeg på min, okay? Er det en aftale? Ja. Jeg stopper på min ultrakomme. Ej, det skal vi ikke faktisk. Hvorfor siger du det? Fordi, kunne det ikke være sjovt? Prøv at se, hvor lidt visninger jeg lige. Nej, måske ikke lige de sidste 2. På metrocykel. Jeg sletter den bare nu. Hvis jeg kan huske for hende. Ja, gider du løbe med at bruge dig sådan her? Sidst ind. Du larmer. Så bukserne farver. Har du planlagt, hvordan du vil stoppe? Nej, har du? Ja. En chili challenge, skulle du ikke grine noget? Så du skal stoppe på fiferen? Og gå i gang med vlog. Ja. Er det ikke meget bedre? Altså, det kan kun gå bedre jo. Altså, alle elsker en vlog-kanal. Jeg vil også til at vlog. Så vlog. Vi stopper. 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 Du er lige blevet pranket! Du er blevet pranket! Jeg er pranket ham! Jeg er pranket Go Vibe, chat! Folk, jeg har lige pranket Go Vibe. Jeg stopper selvfølgelig ikke, hvad tror du? Tror du, jeg er pænt gal? Stopper sgu da ikke. Den her optog faktisk forresten også. Du blev pranket? Du blev pranket. Jeg har pranket dig i Roblox. Nu har jeg også pranket dig i virkeligheden til min vlogkanal. Du får igen. Se? Du får igen. Ja. Den optog faktisk lyd. Nå ja, du skal også lige se noget. Heroppe, der ligger faktisk en mikrofon. Jeg gør der faktisk også det glas her. Nå, det var bare ærgerligt. Jeg fik dig. Du får igen. God vibe, Du får igen. Jeg får ikke noget igen. Du Jo. kan ikke. Du kan ikke lave lige så god prank som mig. Jo, Det glæder jeg mig til at se. bare lidt. Nå, men tusind gange tak, fordi du er så med her på vlogkanalen. Her på Midlertidig Karma. Vi fik pranket Go Vibe, og han siger, at han giver igen. Det finder vi så ud af. Vi finder ud af, hvor længe der går. Altså, det kan være, at der går 3 måneder, og så giver han igen. Så har jeg måske lavet 4 pranks i forvejen. Det ved man aldrig. Bare lidt. Ja, vi får se. Mens vi ses i hvert fald næste videofase. Vi ses!